Vi havde vores kommercielle gennembrud i 2004 i Nephew, og derfor inden havde vi eksisteret i knap 7 år, og kan man sige, troede på vores musik selv, men der var måske ikke så mange andre, der troede på det. Alligevel formåede vi i den periode at komme ud og få spillejobs og få udgivet en plade, og det var rent købmandskab. Vi ringede rundt, jeg tog overlov fra universitetet på et tidspunkt, så havde ringet rundt dagen lang til spillesteder og til koncertarrangører og lignende, og blandt andet så blev vi tilbudt et job på, jeg kan huske, på Silkeborg Seminarium, men på den præmis, vi også kunne spille covernummer. Så jeg måtte gå tilbage til bandet og sige, jamen vi kan godt spille der, men det kræver, at vi spiller de her 4 covernummer. Og der kunne jeg se på bandet sådan lidt, jamen vi vil gerne lave vores egen musik, omvendt for at få lov til at komme ind og få sådan et job, vi kunne tjene nogle penge og få nye fans forhåbentlig, så måtte vi ligesom give lidt, altså gå lidt på kompromis med nogle ting. Men vi valgte at gøre det på en måde, valgte nogle covernummer, som var sjove og gjorde det til vores numre, så det fungerede ligesom. Vi mistede ikke noget ved det, tværtimod. Samtidig gjorde vi det, når vi skulle ud og spille på spillesteder, at når jeg ringte til spillestedet, så sagde de, ja, goddag, det er Van Hatten i Randers, og jeg siger, ja, det er Nephew, fedt band og sådan noget, kan vi ikke komme ud og spille hos jer? Og så sagde de, jamen hvorfor skulle vi vælge jer i ukendte? Så sagde jeg, vi sørger for, at der kommer mennesker. Og det vi så gjorde, det var, at vi tog ud om morgenen til Randers. Klokken 12 tog vi ned i et lokalt gymnasium og sad og spillede akustisk. Klokken 2 tog vi ned på gågaden og delte flyers ud. Klokken 3 spillede vi i den lokale stereostudie. Klokken 4 i lokalradioen og sad og talte om det arrangement. Og så på den måde forhåbentlig fik trukket nogle folk på spillestedet. Det lykkedes så ikke altid, men den gode vilje var der. Og jeg tror meget, det der med tidligere tænke det her købmandskab ind i det, og igen sige, vi kan sagtens være et cool nok band, men så vi skal også arbejde for det. Og det lyder sådan meget gammeldags, så man skal ud og knokle, men jeg tror på, at i det store hele, så gav det noget, at vi ligesom tog det her slæb, som det også var, at bygge tingene op. Men prøv at sige, hvad er det for nogle kompetencer, vi ikke har? Hvor er det, vi falder igennem? Blandt andet vores netværk var HT på det tidspunkt. Vi kendte ikke nogen i musikbranchen. Vores visuelle udtryk var ikke, det hang ikke sammen. Altså alle sådan nogle ting, men det var igen en proces for os for at komme dertil. Vi ville også påstå, at vores første demo og den første plade var sgu ikke særlig godt. Jeg kan godt se nu, hvorfor vi ikke brød igennem. Og der tror jeg også nogle gange, at købmandskabet kunne gøre, at vi fokuserede for lidt på produktet, men for meget på forretningen, kan man sige. Så igen, på det tidspunkt, der skulle vi nok have brugt lidt mere tid i øvelokalet, og lidt mindre på forretning i perioder. Og i perioder skulle vi så have sagt, okay, forhåbentlig har vi de rigtige produkter, og nu kan vi så trykke til den. Men det har været en læringsproces, og alt jeg vil sige, i forhold til Nephew, er jeg ikke ked af, at der gik. Altså det er jeg ikke nu. Jeg ser nogle af de nyere artister, som bryder igennem natten over, det går som regel dårligt for dem, for de er svært ved at håndtere hele den problematik. Og der kan man sige, vi brød igennem, da vi var sidste 20'erne i Nephew, og det giver os et fundament at bygge på og nogle erfaringer, som stadigvæk er en del af os. Og jeg synes ikke, at det hverken er sjovere eller mindre sjovere at spille Nephew i dag. Jo, vi tjener flere penge, vi spiller for flere mennesker, men der var også noget utroligt interessant i det med at skulle slide sig igennem. Og til nye bands, så mener jeg, at man skal kløbe på, og man skal være vedholdende uden at være irriterende overfor folk. Men man skal huske at se på produktet. Man skal virkelig prøve at se det selv udefra, og det er svært. Og har man svært ved det, så får nogen til at hjælpe sig, nogle af de folk, man stoler på.